Hej Mik, og velkommen til Mettes vaskeskole. Jeg skal lige sige, at jeg lige kommet hjem og har opdaget, at manden har vasket hør i almindelig sæbe, i stedet for i vores skønne hørvask. Når man vasker i hørvasken, så bliver det mere blødt og lækkert. Og det man gør, man hænger det op til tørre, retter det lige lidt ud, knapper knapperne, hvis man skulle have glemt Mik og knapperne, inden man smed det i vaskemaskinen. Knapper man knapperne, og man retter den ud, og man folder den ud og brætter den ned, hvis ikke man har gjort det, inden man smed det i vaskemaskinen. Den her skjorte, den er blevet vasket efter alle forskrifterne. Den er tør nu. Den er, når jeg krøller den sådan her, så krøller den. Se, den krøller blødt. Det krøller selvfølgelig, det hører, men det krøller blødt. Det jeg kom hjem til fra Ærø, det synes jeg, I skal se. Det var de her to skjorter, som er helt stive, og hvis I ser her, når jeg krøller det her, prøv at se, hvor meget det krøller i forhold til skjorten før. Jeg er nødt til at vaske de to skjorter her igen i hørvask, så får de nemlig den bløde, fine struktur, og bliver dejligt bløde igen, og så retter jeg dem ud og hænger dem op, inden jeg tager tilbage til Ærø, så har du der skjorter et par dage. Jeg hørte, hvad du sagde,